Subaru Levorg er en praktisk indrettet hatchback, som rummer hele 522 liter bagage. Den er lidt større end 3. generation Subaru Legacy og klassens bedstsælger Volvo V60. Det er en dejlig lyd, når motoren startes. Under hjelmen har Subaru Levorg en 1,6 liter turbobokser med direkte indsprøjtning, som leverer 170 heste. Motoren stammer fra den kraftfulde 2-liters motor, der sidder i Forester XT, og gearkassen, det er et 6-trins Lineartronic automatgear. Den første Subaru blev lanceret i 1958 og blev døbt Subaru 360. I dag produceres over 900.000 biler på fabrikkerne i Japan og USA. Når man stiger ind i bilen, fornemmer man hurtigt, at det ikke kun er under motorhjelmen Subaru kan gøre en bil til en god oplevelse. Interiøret i Subaru Levorg udstår der sportsvogn med skålformede sæder og et D-formet rat. Kabinen er flot, og materialevalget er af rigtig fornuftig kvalitet. Betjeningen foregår i det store hele nemt og logisk, instrumenterne er fornuftigt placeret, og det er med til, at man under kørslen kan bevare det store kølige overblik både i kabinen og i forhold til den øvrige trafik. Den japanske NCAP-organisation har tildelt Subaru Levorg den højeste rating, 40 point ud af 40 mulige, for sin overordnede sikkerhed. Subaru Levorg er som alle Subaru-modeller forsynet med EyeSight som standard, et førerassistancesystem med 6 funktioner, baseret på 2 stereokameraer, der sidder inde bag bilens forrude. Systemet bruger billeder fra begge kameraer til præcist at registrere form, hastighed og afstand, og det registrerer ikke kun køretøjer, men også motorcykler, cyklister og fodgængere. Når en potentiel faresituation bliver registreret, advarer systemet dig og aktiverer sågar bremserne, hvis det er nødvendigt for at undgå en ulykke. En større undersøgelse baseret på data fra næsten 300.000 Subaru-biler viser, at der er stor forskel på, hvor ofte bilerne er involveret i trafikulykker, afhængig af om de er forsynet med EyeSight eller ej. Samlet set drejer det sig om en reduktion på over 60% i de tilfælde, hvor EyeSight er installeret. Efter en uges testkørsel konkluderer i Magasin 1, at Subaru Levorg er en rigtig fornuftig bil til prisen. Den har god plads i kabinen og i bagagerummet, den er elegant og sportslig i sit udtryk, og så er den rigtig spændende at køre i.